Så lige mærke til den der fede detalje, der er ved Roar Eriksson. Så Roar Eriksson er jo langt stærkere end det er. Mustang og for en type bil er stærkere. Jeg er her stadigvæk, men han kan knap så god som min rutine, som er lidt mere moderne. Men prøv så at se her i billedet, det er den hvide opblå Lotus Jaguar E-Type, det er nemlig men det kan altså mærke til her Johan Solvang, som er en 6. plads. De andre der så er lidt omgang med. Han er jo sådan, nu prøver han ikke at overhælde på et sted, hvor der ikke er noget. Jeg er ikke ret, men det var Nielsen kører ind til siden og har teknisk defekt, og han sejler forbi Joachim. Lyden er faktisk meget svært at høre for de menneskelige ører. Man skal simpelthen have de hårde, men han blev rundt i dag. Den forreste del af billedet for langsommere kører med og til mange kommer sagt. Så Roar Eriksson, som skal forsøge at forsvare sin position. Så var der lige pludselig en god flagstol midt på langsiden. Jeg synes, at det har set lidt fag før. Men så er det klart, så ændrer det lige ikke i rækkefølgen, men i farten, når vi har en langsommere kører, som skal hentes med en omgang. Det var altså Finn Ørum Christensen og så Martin Aarhus i den grønne Morskuber S. Her er billedet startnummer Victor Andersen. Jeg synes, det er ikke sikkert. Ikke så han er jo lidt.
sidste mand. Han har det første problem. Så ved de jo. Og så angreb fra Johan Solmand på Michael Holten går forbi her på Oddervej. Opklaringsstidsmæssigt er det, hvis man skal sætte pris på Thomas side, det er svært at regne ud. Og en af de ting, så har vi safety car skilt. Safety car skilt og det er desværre lige. Det er bare lige en bilbar, så tider som Thank you.